Christina designer smykker i ægte sølv og Swiss made ure. I tanke og handling som det vigtigste i verden eller næstvigtigste. Som mor står man klar med en ledig hånd, med et ur og et armbånd til 995 kroner. Eller en ring til 199. Men også til leg og kærlighed, der ikke koster noget. Til morsdag kan du spare 400 på et Christina lederarmbånd med morsdag charm.